God dag. Mit emne her til den her samfundsfagsprøve hedder noget i retning af: hvem skal nu betale? Hvem har råd til mere? Kampen om finansloven, den økonomiske politik og fremtidsperspektiverne for den danske økonomi. Og det er jo ikke så lidt. Derfor har jeg også lavet en problemformulering på baggrund af det her emne og de bilag, jeg har fået, som har krævet det lidt mere ind. Og den lyder som følger: hvordan kan det være, at regeringen har ført en mere liberal politik end tidligere? Og hvordan ser henholdsvis regeringen og Venstre på fremtidens velfærdsstat? Og herunder har jeg så 3 underspørgsmål, som lyder: hvad kendetegner den klassiske økonomiske politik for henholdsvis liberalismen og socialismen? Hvorfor har regeringen ført den økonomiske politik, de har gjort, også set i et internationalt perspektiv? Og hvordan ses den sammenlignet med Venstres? Og hvilke konsekvenser kan henholdsvis regeringens og Venstres økonomiske politik have for fremtidens velfærdsstat? Og som en disposition udover min synopse, har jeg lavet et lille talepapir. Til det første spørgsmål, som jo mest er redegørende, vil jeg snakke lidt om liberalisme, socialisme og et par økonomiske skoler. Fordi disse jo er på en måde med til at definere henholdsvis Venstres og regeringens politik. Liberalismen er traditionelt set baseret på markedsøkonomi. Man ønsker et frit marked, hvor markedsmekanismerne som udbud og efterspørgsel får lov til at styre, fordi man mener, at denne konkurrence vil sikre, at man altid vil kunne få den bedst mulige vare til den billigst mulige pris. Modsat mener socialismen, som bunder i Karl Marx' tanker om planøkonomi, at økonomien bør være styret fra staten, og at alt bør være statsejet. Den økonomiske skole keynesianismen har inspireret socialistiske og socialdemokratiske regeringer siden 30'erne, og den går også ud på, den her skole, at lønninger og priser ikke er fuldt fleksible, og at det generelt kan være en god idé at føre ekspansiv finanspolitik for at sætte gang i væksten. At det så går ud over inflationen, gør ikke så meget, hvis man bare kan holde arbejdsløsheden nede og få folk i arbejde. Her vil monetarismen være uenig. Monetaristerne taler om en naturlig arbejdsløshed, som er nødvendig for at opretholde konkurrencen, og samtidig er de meget imod høj inflation, som er roden til alt ondt, og som bør bekæmpes, hvorfor man ikke bør føre ekspansiv finanspolitik. Til det andet spørgsmål, der må vi starte med at konkludere, jævnfør bilag 6, at regeringen har altså ført en mere liberalistisk politik, end man måske havde forventet. Og hvorfor, kan man så spørge. For det første, så kan det nævnes, at regeringen jo ikke er rent socialdemokratisk. Vi har også Radikale Venstre med, som har trukket regeringen mod midten økonomisk set. Så afslører bilag 8 også noget om den økonomiske krise, og viser altså, at i årene op til at den her regeringsperiode, så har finanskrisen stadig sat sine spor, og det gør den stadig. I 2010 så havde Danmark således et underskud på de offentlige finanser, og også en gæld, der er forholdsvis stor. Og det er heller ikke fordi væksten har været sat i prangende, hverken i 9 eller 10. Det her der leder også videre til næste spørgsmål, eller næste grund. Fordi Danmarks medlemskab af EU er nemlig også en af grundene til, at regeringen måske ikke har ført så ekspansiv finanspolitik, men ellers kunne have forventet. Der er nemlig regler. EU, som generelt er en monetaristisk og liberalistisk system, som derfor ikke er så glade for ekspansiv finanspolitik og høj inflation, har en regel, der siger, at man maks må have et underskud på 3% af de offentlige finanser, og maks en gæld på 60% af BNP. Og Danmark er ikke deroppe endnu, men er ikke så langt fra her i 2010. Så det er i hvert fald en del af grunden til, at man ikke har ført så ekspansiv finanspolitik. Til sidst kan det også nævnes, at der også lader til, at der måske kan komme en politisk ændring hos regeringen, som jeg også vil komme mere ind på i næste spørgsmål. For kort at sammenligne med Venstre, så kan man se på bilag 2, at
Venstre altså også har en økonomisk politik, der faktisk minder lidt om Socialdemokraternes og regeringens. Venstre snakker om en jobreform, hvor de sociale ydelser skal ned, samt offentlig udgiftsstop. Og hvis man ser på bilag 6, så passer det egentlig meget godt. I indledningen står der her: sociale satser bliver sat ned, perioderne man kan få ydelserne bliver kortere, og det bliver sværere at få ret til ydelserne. Der er altså visse ligheder mellem det her med at skære velfærden over for Venstres udgiftsstop, og så det her med de sociale ydelser, der bliver sat ned, hvilket også passer med Venstres politik. Selvfølgelig er der stadig forskel på regeringen og Venstre, og man vil næppe høre et regeringsmedlem sige ordet udgiftsstop. Men lighederne er påfaldende. Min tredje delkonklusion til spørgsmålet om konsekvenser for fremtidens velfærdsstat hos henholdsvis regeringens og Venstres politik. Der vil jeg først lige pege på bilag 5, hvor Bjarne Corydon snakker om konkurrencestaten som en slags afløser for velfærdsstaten. Han siger, citeret: hvis man skal sikre opbakning til velfærdsstaten, må man fokusere på kvaliteten af de offentlige serviceydelser frem for på overførselsindkomster. Det ligger lidt implicit, kan man i hvert fald tolke, at Bjarne ikke mener, at vi har råd til velfærdsstaten, som den er i dag. Der er måske en ændring, konkurrence, og måske også nogle nedskæringer, jævnfør deres politik i hvert fald, for at kunne opretholde velfærdsstaten. Og man kan sige, at konsekvenserne er vel så frem til noget ret, at vi fortsat har en velfærdsstat i fremtiden, som måske dog vil ændres lidt. Og især røde vælgere vil nok argumentere for, at det vil ske på bekostning af socialdemokratiske værdier, som fællesskab, sammenhold, solidaritet. Og at man ellers får en konkurrencestat, som ikke stemmer så godt overens med disse værdier. I bilag 3 ser vi så Venstre, har vi her, som snakker om det her udgiftsstop på velfærden. Og de begrunder det således: kun på den måde får vi råd til at investere i de arbejdspladser, som sikrer, at vores børn og børnebørn også vil vokse op i et af verdens bedste velfærdssamfund. Det er altså tydeligt, at Venstre mener, at vi er nødt til at stå oppe her. Velfærdsstaten må ikke blive dyrere, det går simpelthen ud over konkurrenceevne osv. Jævnfør deres liberalistiske tankegang. Og umiddelbart, hvis man kigger på konsekvenser, så må man sige, at udgiftsstop, så lyder det jo ikke som om velfærden ændres. Det er jo meget fint, hvis velfærden bare kan fortsætte på nuværende niveau. Men her skal man imidlertid også tænke på, at det lader til, at der er stigende udgifter til blandt andet sundhedssektoren, jævnfør den såkaldte ældrebyrde blandt andet. Så det kunne lade til, at konsekvenserne af Venstres politik med udgiftsstop vil være en forringet velfærd i fremtiden. Man kan så argumentere for, at det måske er en nødvendighed alligevel, vil en liberalist eller en venstre vælger nok sige. Som en kontrast fuldstændig til både regeringen og Venstre, vil jeg lige kigge på Enhedslisten. Det er som et eget bilag fra deres hjemmeside, hvor Enhedslisten siger: det er ikke nødvendigt at skære på velfærden. Det kræver blot, at vi tager pengene, hvor de er, hos de rigeste danskere og de store virksomheder. Enhedslisten ligger sig altså helt anderledes på det her punkt, og siger, jamen, det er ikke nødvendigt at skære, som både regeringen og Venstre snakker om. Konkurrencestat, det er ikke nødvendigt, der er penge nok, de skal bare findes de rette steder. Og det er jo så en helt anden model for en velfærdsstat, kan man sige, som også er meget mere socialistisk end de andre, vi har set på. Yep, en lille konklusion på min problemformulering. Regeringen har ført en mere liberal politik end tidligere, og der er flere årsager til det her. Blandt andet den økonomiske krise, det at vi har radikale venstre med i regeringen, og så medlemskabet af EU, som sætter nogle begrænsninger. Og det er jo påfaldende, hvor stor lighed der er med Venstres økonomisk politik, og begge økonomiske politikker lægger op til en slags ændring af opfattelsen af velfærdsstaten. Corydon snakker om konkurrencestat, Venstre snakker om udgiftsstop. Men hvordan det helt præcis bliver, det vil jo kun fremtiden vise. Yes.
Det var umiddelbart det, jeg havde.